Welcome to me. Oh, coming out. Oh, it. Oh, it's just bare, at vi skal komme i gang. Så det er Fenty Beauty by Rihanna. Det er en kollektion, som hedder Standard Lip Paint. Farven hedder Uncensored, og det er en knaldrød universal farve. Og jeg tænker, jeg går lige ind og ser helt præcis, hvad den går ud på. Og Rihanna's favorite, står der, det er denne her røde læbestift. Føles med fløjlsblød, rigtig lækker emballage. Den er helt glad herinde på midten. Okay. Og, Nå. Den er meget smuk. Det ligner en nejlak. Og så ligner det en stiletto. Jeg tænker sådan en stilette. Du ved hælen. By the way, jeg har lige fået lavet min negl. Okay. Jeg prøver at lukke den. Nej. Nogen lugt. Jeg troede, den ville dufte. Den her One Stroke Intensity, den holder i 12 timer. Jeg har jo godt set nogle reviews, hvor at den ikke holder så godt, og den er altså ikke helt med. Så jeg glæder mig til at prøve den selv, og lige lave nogle kyssetest og se. Og så er den rigtig flot på alle hudtoner. Så er det 100% cruelty free. Super godt. Standard Lip Paint Hyper Intense Pigment Performs Best When Activated, so shake it before use. Så står der Artistry Pro Tip. Try the shade Diamond Milk over your fave lip color to give it a softer look. Jeg har faktisk den gloss. Det kan være, vi skal prøve det. Den her ene gang kunne fylde hele læben ud. Oh my god, det killer. Den er meget drøg. Okay. Så vender vi den rundt. Oh my god, der er simpelthen så meget farve i. Det føles virkelig som at male mine læber med maling. No shade. Okay, baby. Derfor den har været så populær. God. Ej, det er så flot ud. Uden pis. Ej, jeg ved. Den er sindssygt pæn. Jesus Christ. Okay, vi venter lige til den tørrer helt. Jeg synes ikke rigtigt, der stod noget om, hvor lang tid der gik før den tørrede. Jeg tænker, at vi laver lige en kyssetest. Fordi nu skulle den gerne være tørret ind. Der er ikke noget her. Det var ikke galt. Prøv lige en gang til. Okay, never mind. Fail. Det er ikke mat. Det er semi-mat. Jeg er vild med det, fordi jeg kan ikke bære almindelig mat liquid læbestifter, fordi jeg har for tørre læber, og det går ikke. Så jeg kan bedst lide læbestifter. Jeg kan allerbedst lide lip gloss. Det skal være noget, der går ind og fugter læberne. Det der med, altså lige pludselig er de stentørre og bare sådan knas, du ved. Altså, nej, det går ikke. Alright, baby. Det er jeg meget positivt overrasket, honestly. Try the shade Diamond Milk over your favorite color to give it a softer look. Alright, lad os se, hvordan det ser ud med Diamond Milk ovenpå. Slik. Barndam. Jeg viser lige hurtigt, hvordan glossen ser ud. Og så tager jeg bare en pensel. Og
Det dufter tyggegummi, bubble tyggegummi, pink bubble tyggegummi, som jeg plejer at spise en varm. Wow, jeg tror, jeg er endnu mere vild med det her. Oh my god. Jesus. De her to her, for det første så dufter den her fantastisk. Jeg vil ønske, at den her også duftede af tyggegummi. Men det gør den ikke, det er helt okay, fordi farvene og den måde, den føles på læberne, er perfekt. Jeg vil gerne høre jeres mening om, hvad I synes om Lego læbestiften og glossen. Fortæl mig, hvad I bedst kan lide. Kan I bedst lide denne her læbestift for sig? Eller kombineret? Men anyways, så vil jeg gerne sige tak, fordi at du kiggede med. Jeg håber, at du fik noget ud af det. Subscribe og like den her video. Husk at trykke på den der lille klokke, så du kan se næste video, der kommer ud. Og du kan finde mig på Instagram og Facebook, eventuelt Snapchat og linksene, de er fornede. Så vil jeg gerne ønske dig en fantastisk dag, nat, hvornår du indser den video. Og så ses vi næste gang.